Musik i gaden i Brædstrup havde i år fået lidt mere at byde på. Der var kommet en ny drinksbar, mere plads omkring baren og flere aktiviteter for børnene. Midt på dagen kom så en overraskelse. Et brassband marcherede ind blandt publikum i New Orleans-stil, og kort efter var flere kommet op fra bænkene og ud foran scenen, og dansen gik. Hos spejderne kunne børn blandt andet hamre søm i træ og prøve kræfter med en noget hjemmelavet rodeohest. Og hos de frivillige brandfolk var der mulighed for både at komme bag rattet og prøve en rigtig brandmandshjelm. Musikken fortsatte dagen igennem, og ved bordene blev der også holdt tempo. En gæst kom på et tidspunkt gående med 6 store fadøl. Kommentaren fra bordet lød: "Det er kun nok til et kvarter."